Frankrig er igen blevet ramt af et terrorangreb. 2 gerningsmænd tog tidligere på dagen gidsler og dræbte en præst i den nordfranske by Saint-Étienne-du-Rouvray, tæt ved byen Rouen. De 2 gerningsmænd havde angiveligt forbindelse til terrororganisationen Islamisk Stat. Velkommen til denne ekstra udsendelse på DR2. Det var terror, da 2 mænd tidligere på dagen tog gidsler og dræbte en præst i den nordfranske by Saint-Étienne-du-Rouvray, tæt ved byen Rouen. De 2 gerningsmænd hævdede at have forbindelse til terrororganisationen Islamisk Stat. Det oplyste den franske præsident François Hollande for nogle timer siden. Nous sommes face à un groupe Daesh qui nous a déclaré la guerre. Nous devons mener cette guerre par tous les moyens, dans le respect du droit, ce qui fait que nous sommes une démocratie. Ja, lad os lige se lidt nærmere på, hvordan det hele er foregået. Hvor det hele er foregået. Saint-Étienne-du-Rouvray ligger altså tæt ved byen Rouen i det nordvestlige Frankrig, cirka 130 km nordvest for hovedstaden Paris. Og min kollega Stine Thomsen, journalist i DR Nyheder, du er altså nu med fra byen. Hvad sker der lige nu? Jamen, der sker faktisk det, at vi har stået henne på pladsen ved Rådhuset hele dagen, for hele byen har været afspærret siden det her det skete, fordi ingen måtte komme tæt på kirken, og selvfølgelig før der var vidsthed om, hvad der skulle ske. Men lige i det her sekund er jeg faktisk løbet lige herned til den afspærring, jeg måske kan se bag mig her, for det er det tætteste, vi har været på endnu. Der er masser af pressefolk. Folk i byen, som jo ikke er særlig stor, er kommet ud på gaden. De er i chok over, at det her er sket i deres lille bitte by. Men der er stadig meget uvished om, hvad der egentlig foregår bag afspærringerne her. Ja, Stine, vi vender tilbage til dig lige om et øjeblik, men jeg synes, vi skal lige prøve at få opsummeret hændelsesforløbet lige præcis omkring gidseltagningen. Altså gidselsituationen, den begyndte omkring klokken 9 i formiddags. De 2 gidseltagere skulle ifølge avisen Le Figaro have sneget sig ind i kirken under en messe tirsdag morgen, og der var altså en præst og 4 bedende i kirken. Fransk politis elitestyrker blev tilkaldt og omringede kirken, og efter flere timers gidseldrama skød og dræbte politiet, altså de 2 gerningsmænd. Herefter fik politiet adgang til bygningen, og kirkens præst blev fundet dræbt. Et andet gidsel meldes altså også hårdt såret. Og først på eftermiddagen, der ankom Frankrigs præsident François Hollande altså til byen. Han kaldte angrebet for terror og fortalte, at de 2 gerningsmænd hævdede at være fra Islamisk Stat. Stine Thomsen, hvis vi kommer ud til dig igen. Jeg ved, du har talt med nogle af de indbyggere, der er i byen, og som også var tæt på begivenhederne, da det skete. Hvad har de fortalt dig? Jamen, der er sådan en lidt underlig stemning af chok og uvished i byen i dag. Nogle af dem, jeg har talt med, de siger selvfølgelig, at det er forfærdeligt, at det her kunne ske. Jeg talte også med en ældre dame, som hed Marie Claire, som er spansklærer her i byen, og har boet her hele sit liv. Og hun sagde, tænk, at det her er sket i vores by, og tænk, at det er sket i en kirke. Det sted, man tænker er helligt. Hun sagde, at det her det er forfærdeligt, det er en sorgens dag. Og så sagde hun faktisk også, at hun havde en opfordring til Hollande og til Frankrig. Der skal mere politi på gaderne, fordi de er faktisk utrygge nu. Jeg talte også med en anden kvinde, hvis onkel boede lige hernede ved siden af kirken, og kirken er altså ikke enten 100 meter herfra ned ad den her gade. Hun var glad for, at hendes onkel, som jo altså boede lige ved siden af, hvor det her terrorangreb det så skete, var på ferie i dag. Hun arbejdede over på den anden side af gaden og sagde, at de var løbet ud på gaden, da de hørte, at der var sket en masse. De så jo en masse på Facebook og på sociale medier. Og så kunne de jo selvfølgelig høre en masse ambulancer og politibiler i området. Så de styrtede ud på gaden, og det begyndte at spørge ind til, at den her præst jo blev dræbt. Så ville hun faktisk ikke tale med mig. Det er som om, eller hun blev i hvert fald ikke tale om det, fordi hun var lettere i chok over, at en præst kunne dø midt i en kirke under en messe. Ja, det er selvfølgelig noget, der vedrører særligt mennesker, som bor i sådan et lille samfund her. Ved vi mere om de her gerningsmænd? Vi ved ikke noget endnu. Altså indtil videre er det gidsninger. Vi ved, hvad Hollande har været ude at sige, og vi ved, at de skulle have sagt noget i stil med, jeg vil nærmest ikke engang komme ind på det her, men indtil der kommer noget fra officielt hold, så synes jeg, vi skal passe lidt på med, hvad der kommer ud omkring det, for vi ved det med vidsthed faktisk ikke endnu. Du skal tusind tak, Stine Thomsen. Vi vender tilbage til dig lidt senere i udsendelsen.
politiet. Og min kollega Stine Thomsen er altså med os fra Frankrig. Stine, du står tæt på afspærringen ved i nærheden af kirken. Hvor langt står du fra kirken? Jamen, jeg vil tro, jeg står omkring 100-150 meter fra kirken. Det er faktisk, hvis jeg prøver at vende kameraet om her, nede af vejen her bag mig, at politiet har spærret af. Dernede, det er der kirken ligger, og der har vi altså ikke haft mulighed for at komme ind hele dagen. Det er faktisk først for et kvarters tid siden cirka, at vi har fået lov til at komme hertil. Ellers har vi både pressefolkene og borgerne i byen, de har altså samlet sig hen ved Rådhuset, som ligger 50 meter herfra, vil jeg tro. Og det er der, vi ligesom har stået. Det var også der, Hollande tidligere i dag var ude og sige ord omkring den her hændelse. Men hvis I kigger her bag mig, så kan I altså se, at folk er kommet på gaden. De vil selvfølgelig vide, hvad der sker i deres by. Det er en by, som ikke er særlig stor, hvis man tænker med franske øjne. Der bor kun omkring 28.000 her i byen. Og dem, jeg har talt med, de har altså været, jamen jeg vil nærmest ikke engang sige chokeret, men de har i hvert fald været i en tilstand af forfærdelse over, at det her det kunne ske i deres lille bitte by, og så inde i en kirke, som er så hellig. De kendte jo alle sammen hinanden, og det er jo en meget et religiøst område, hvor de er katolikker. Og selvom det ikke var alle, der brugte den her kirke, hvor præsten altså blev dræbt, så kendte de ham godt. Jeg talte faktisk med en kollega til ham, som sagde, at den her præst, han er et fantastisk menneske. Han var 84 år, og han ville arbejde til det sidste. Og det kan man jo sige, at han på tragisk vis også gjorde. Han var en god mand i den her community, det her samfund, som alle respekterede, og han var også meget elskværdig. Så det er altså et stort tab, men også det her med, at frygten er kommet så tæt på. De her beboere, de har aldrig nogensinde forestillet sig, at det her kunne ske i deres lille bitte by. Hvor stor en del af byen er afspærret, Stine? Hvor meget kan man bevæge sig rundt? Altså, da jeg kørte ind til byen cirka en halv times tid, efter at det her det var sket, hvor vi fik nys om den her terrorhandling, der var der politi på motorvejen. Der kom jeg så i hvert fald 5-10 motorcyklist politibetjente med tungt udstyr drønende på motorvejen. Vi kørte 130, jeg tror, de må have kørt i hvert fald 180 stykker. Når vi kom indad til byen, så var der politi på hvert et gadehjørne. Det var først, da vi kom her ind til centrum, at vi begyndte ikke at kunne komme videre, medmindre man havde et pressekort, og vi kan altså stadig ikke komme herned i bunden. Men gaden, jeg står ved lige her, hvis I kan se bag mig, hvor der faktisk kommer en bil nu, den har også været spærret af hele dagen, og vi har stået på den anden side dernede. Så meget af byen er stadig afspærret, men der er jo også folk, som skal rundt. Det er jo en by, som folk bor i. Så lige nu så er afspærring altså afgrænset til gaderne omkring kirken. Jeg vil tro inden for en 100-200 meters radius i hvert fald. Fordi politiet de har altså taget opstilling hernede og er ved at lave deres undersøgelser. Det er heller ikke, jeg ved ikke om I kan se det her bag mig, men der er kommet 3 hvide telte op. Og jeg går ud fra, at det er fordi, de er ved at lave tekniske undersøgelser. De vil simpelthen blive på stedet for at finde ud af, hvad det er, der egentlig er sket. Fordi det er meget uklart stadig. Ja, og Stine, mens vi taler, så ser vi altså live-billeder også fra nogle af gaden, hvor vi kan se svært bevæbnede betjente. Har du nogen fornemmelse af, om efterforskningen stadigvæk er i gang? Leder man efter nogen? Det har jeg ikke nogen fornemmelse af. Den fornemmelse, jeg har her, det er, at der faktisk er ro på betjentene, og også på det arbejde, som der foregår hen ved kirken. Som vi kan se, så går betjentene nemlig sådan okay rundt i gaderne, uden at virke helt vildt ængstelige, som de i virkeligheden har gjort tidligere. Altså det har virkelig været svært også for bare som mig med mit pressekort at komme ind, og min tasker skulle tjekkes igennem, hvis jeg skulle ind i de afspærrede områder. Det er der ikke så meget af længere, og man kan også se, at folk er kommet ud på gaden. Jeg synes, det vidner om, at de har styr på situationen. Man kan også komme ind og ud af byen, og jeg tænker, hvis de ledte efter nogen, så ville det stadig være meget afspærret. Men det er altså kun nede omkring kirken hernede, at man ikke kan tilgå gaderne. Stine Thomsen, du skal have tusind tak, fordi du var med os. Og her i studiet, der har jeg stadig